Nu vil jeg filme en slutning af en LOL-runde. Sådan fungerer det i LOL. Hernede er det, han har købt. Her er hans ability pass. Dernede er kortet. Der er chatten. Der kan du se, hvem han er sammen med. Han har en 22, 16, 15, 248 minions og spillet i 50 minutter og 25 sekunder. Han har gerne lige tower. Der nåede han lige at slippe af med 365 liv, fordi han brugte flash. Så, nu dør han. Næsten. Han slipper af med sit ulti. Og han døde. Er det under om 70 sekunder? Nu har han lige sælget noget. Og nu købte han noget. Skader 483. Nu er der nogen, der vil surrender. I skal seriøst installere det her spil. Det er så fedt. Hvis jeg installerer spillet, så ansøg Barbie Tobias 1.